Som mange af jer ved, at stoffer er ikke noget nyt eller noget ubekendt. Faktisk har der været stofmisbrug helt tilbage i oldtiden. Stofmisbrug har eksisteret i tusindvis af år, men dokumentation for misbrug findes især for de sidste 200-300 år. Nogle af de tidligste beviser, vi har fra før år 0, f.eks. 3.400 år før Kristus, folk i Mesopotamien dyrkede opiumsvalmuer, kaldte dem glædens plante. 1.500 år før Kristus gamle egyptiske skrifter var brugen af opium som medicin. 500 år før Kristus grækerne og romerne brugte alkohol og opium til både nydelse af medicinske forhold. 600-tallet opium blev en vigtig handelsvare mellem Asien og Europa. 1700-tallet britiske handelsfolk eksporterede store mængder opium til Kina. 1800-tallet opiumskrigen 1839-1860 mellem Storbritannien og Kina. Nu kommer vi til vores problemstilling, hvor I skal høre 3 små interviews, vi har lavet om emnet. Okay, hvordan kan forældre starte en åben og ærlig samtale om stoffer, uden at skabe frygt eller afstand til deres børn? Man kan jo være nysgerrig på at høre, hvad ens børn ved om stofferne, og har hørt, om der er nogen, der i omgangskredsen bruger stoffer, tager stoffer. Hvordan kan forældre lære at genkende tydelige tegn på, at den ung måske eksperimenterer med stoffer? Rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, at der vil være nogle synlige tegn. Noget med nogle meget store pupiller og nogle rødsprængte øjne, hvis man bruger hash. Det kan også være, at man kan se det sådan i ens barns adfærd, ændre sin opførsel, kommer med mærkelige undskyldninger, eller er virkelig træt, eller sent op om natten, får nye venner, skriver en masse ting, som man ikke rigtig ved, hvad noget om er. Hvordan kan lære forældre være bedre rollemodeller i forhold til, at unge skal holde sig fra stoffer og risikoadfærd? Altså risikabel adfærd? Ja. Ja. Ved at vise, at der faktisk er et rigtig godt liv uden stoffer, heldigvis har indtryk af, at mange unge faktisk ikke rigtig bruger stoffer, men har masser at tage sig til. Og man kan lave nogle gode ting sammen, som ikke involverer, at man tager stoffer. Og jeg har aldrig prøvet stoffer, så jeg ved ikke rigtig. Det er ikke sådan, jeg sætter mig ned med min søn og siger, så nu skal du prøve stoffer her, og så ser du, hvordan du får det dårligt. Men i hvert fald have nogle gode snakker om, hvad sker der, hvis man prøver de her stoffer. Man kan jo blive fristet af klassekammerater eller andre under gruppepres. Man kan tale med nogen, som har haft et stofmisbrug. Man kan tale med nogen, nogle fagpersoner, som ved en masse om det. Ja. Hvordan vil du sige, hvad den bedste måde at håndtere en situation, hvis du finder ud af, at dit barn har prøvet stoffer eller er blevet afhængig af stoffer? Så tror jeg vil få fat i en eller anden professionel. Jeg tror, jeg vil starte hos en læge. Og så skulle jeg nok have en henvisning til en psykolog eller en psykiater, og så vil jeg få min søn med til nogle samtaler, og prøve at finde ud af, selvfølgelig også starte med at spørge, hvad er det, der sker, hvorfor er du begyndt på det, uden at virke dømmende, fordi det er jo nok ikke noget, nogen synes er fedt at skulle, altså det er jo sådan en privat ting, men det kan jo godt, man kan godt føle sig udskammet, og det har jeg ingen interesse i, fordi det kan jo give sådan et dårlig respons for Kasper for eksempel. Ja. Så jeg tror, jeg vil sætte mig ned og tale med ham om, hvad er det, der gør, at du kommer derhen. Ja. Hvordan kan unge selv være med til at skabe en god dialog om stoffer på skolen eller derhjemme? Det er også et rigtig godt spørgsmål, I har fundet på. Det kan jo være, at I klassen kunne lave have nogle snakker om, hvad vil det egentlig, hvad er stoffer for noget, hvorfor kunne nogen finde på at tage dem, hvad kan vi gøre for at holde os fra det, fordi det er selvfølgelig spændende, men jeg tænker, du som muslim, der er det jo fuldstændig haram at bruge stoffer, men det er der jo så desværre rigtig mange, der gør alligevel. Så hvad gør man i din kultur for at holde sig fra stoffer? Er det nok at sige, at det må man ikke følge min religion?
Det er jo ikke sikkert, at det er nok, men man kunne i hvert fald have nogle snakke, og så kunne man måske have et forældremøde, hvor I også var med og talte med og lavede nogle fælles aftaler i klassen. Jeg ved godt, det kan være rigtig svært. Det er jo lidt det samme som med alkohol. Vi har også talt i min søns klasse om, at man ikke skal drikke, og alligevel så er der så nogen, der serverer alkohol, når børnene kommer hjem. Så er der nogle af vores børn, der ikke får lov at komme hjem til de forældre. Ja. Hvad gør man, hvis man føler, at både forældre og lærere undgår at tale om stoffer? Så tror jeg vil gå til skolelederen og sige, at vi vil rigtig gerne have sat en snak i gang om det her, fordi det er vigtigt for os. Vi vil gerne vide noget mere om det, og vi vil gerne både lære noget om det, men også forstå, hvordan virker stoffer, hvad gør de ved os, og hvorfor vil vores lærere og forældre ikke tale med os om det. Ja. Super, det var det sidste spørgsmål. Okay.